kaninen, der så gerne ville sove. Jeg vil fortælle en historie, der vil hjælpe dig til at falde i søvn. Måske allerede inden historien er slut. Der var engang en lille kanin, der hed Kalle, som så gerne ville sove, men som ikke kunne lige nu. Kalle Kanin var på din alder, ikke ældre og ikke yngre, men præcis lige så gammel som dig. Han kunne godt lide at lave alle de ting, som du kan lide at lave. At lege og have det sjovt. Han ville hellere være oppe og lege hele aftenen, end at sove nu. Alle hans søskende faldt så let i søvn hver aften, når mor kanin puttede dem. Men det gjorde Kalle Kanin ikke. Han lå bare der og tænkte på alt muligt, han kunne lave i stedet for at sove. Han kunne være ude og lege i græsset og bare løbe rundt, lige indtil han blev så træt. Så træt, at han ikke orkede mere. Kalle Kanin kunne lege på legepladsen hele dagen, lige indtil han faldt i søvn i gyngen. Nu. Den måde gyngen vugger ham på, lige så langsomt. Frem og tilbage. Langsomt. Frem og tilbage. Helt afslappende. Kalle Kanin følte sig trættere, når han tænkte på alle de lege og på, hvor træt han kunne blive bagefter, og før han og du skal ligge jer til at sove nu. Alle de lyder, han hørte, fik ham og dig til at blive mere og mere trætte. Han ville snart falde i søvn, men vidste ikke nu, hvor hurtigt jeg var tæt på, at sove han rent faktisk er. Hvordan billedet af ham selv, der ligger og sover, nu bliver tydeligt og kommer nærmere og nærmere. Lige netop den aften faldt Kalle Kanins søskende usædvanligt hurtigt i søvn, mens han nu stadigvæk ligger og forsøger at falde i søvn. Han lå og tænkte på alt det, der kunne gøre ham træt nu. Alt det, som plejede at gøre ham så træt og søvnig. Så træt og så søvnig. Al legen, al søvnen og alt den slags gør ham bare træt lige nu. De ting hjælp ikke Kalle Kanin, men dig. Han besluttede sig for at gøre noget ved det. Far Kanin sov, men mor Kanin var stadig vågen. Så Kalle Kanin gik ind og snakkede med hende. Hun foreslog, at han og du skulle tage alle de tanker, der snor rundt i hovedet, og lægge dem i en kasse ved siden af sengen. For når du er faldet i søvn og vågnet udhvilet om morgenen, så har du svar på alle dine tanker, sagde mor Kanin med fast stemme til dig. Mor Kanin sagde, at nogle gange tager det lidt længere tid, men du får altid svar på de tanker, du lægger i din kasse. Det gør Kalle Kanin. Og du så nu. Kalle Kanin kan mærke, hvor dejligt det er, når han lægger sine tanker ned i kassen og bare kan slappe af. Mor Kanin foreslog så, at de sammen skulle gå hen til onkel Troldmand, som var verdens rareste troldmand, og som boede over i den anden ende af en.
Han vil helt sikkert kunne hjælpe jer begge to med at falde i søvn, sagde hun til dig. Som sagt, så gjorde jeg. I drog afsted for at få onkel troldmands hjælp til at falde i søvn. Nu. På vej ud af døren tænkte Kalle Kanin på alle de gange, onkel troldmand havde hjulpet ham tidligere. Det var gang på gang lykkedes ham at få Kalle Kanin og dig til at falde i søvn ved hjælp af sine trylleformular og sit magiske sovepulver. Det vil også ske nu. Kalle Kanin var sikker på, at han nok skulle falde i søvn, så han sagde til dig, at det er helt i orden at lægge sig til at sove allerede nu, inden historien er færdig. For han ved, den ender godt, og de begge to falder i søvn. Da jeg først var kommet udenfor, var Kalle Kanin og du på vej ned i søvnen. Han fulgte den lille sti ned til onkel troldmand. En sti ned, som han kendte så godt. Han havde gået den vej ned så mange gange før. Bare gået ned, ned og ned. Sådan. Ja. Fint. Da Kalle Kanin og Mor Kanin var gået ned et lille stykke tid, mødte de den rare hasnegl med hus på ryggen. Hvor er du nu på vej ned? Spurgte hasneglen nysgerrigt. Jeg skal ned til onkel troldmand for at få hjælp. Nu, til at falde i søvn, sagde Kalle Kanin til hasnegl og dig. Hvad gør du for at falde i søvn? Spurgte han. Hasnegl svarede, at hemmeligheden ligger i at sætte tempoet ned og gøre alting langsommere. Gå langsomt. Lige så langsomt. Bevæge sig langsomt. Lige så langsomt. Tænke langsomt. Trække vejret langsomt og roligt. Langsomt og roligt. Bare kom helt langt ned i tempo. Det virker altid for mig og dig, sagde den rare hasnegl. Tak, det vil jeg prøve, sagde Kalle Kanin til hasnegl og til dig. Hasnegl sagde til dig, at du kommer til at falde i søvn af den her historie. Allerede nu giver du dig selv lov til at falde i søvn. Kalle Kanin sagde farvel til hasnegl og gik videre. Det der med at sætte tempoet ned, det lød godt. Det må jeg prøve, sagde Kalle Kanin til dig. Han begyndte at gå langsommere og langsommere og tog kortere skridt. Samtidig med at han begyndte at trække vejret dybere og langsommere, følte han sig allerede nu mere træt og opdaget, hvor dejligt det er nu. Hvor alting går langsomt. Kalle Kanin blev trættere. Jo mere han satte tempoet ned og blev roligere, jo trættere blev du nu. Og jo trættere han blev, jo mere slappede han af. Og jo mere han slappede af, jo trættere han og du nu. Sådan. Kalle Kanin og Mor Kanin fortsatte langsomt hen ad den lille sti ned mod onkel troldmand i den anden ende af engen. Da de havde gået et stykke tid, mødte de den smukke og kloge fru Ugle. Hun sad på en lille gren lige ved siden af den sti, da
der førte ned til onkel troldmand. Hej, frugle. Du er jo så klog, som ugler er, og har forstand på en masse gode ting. Jeg vil gerne have hjælp til at falde i søvn nu. Kan du hjælpe mig med det? Sagde Kalle-Kanin til dig. Selvfølgelig kan jeg hjælpe dig med at falde i søvn nu, svarede den kloge fugle. Du behøver ikke engang at høre alt, hvad jeg siger. Du kan se dig selv falde i søvn allerede nu. Du føler dig rolig og afslappet og kan gøre, som jeg siger. Nu. Fald i søvn. Det handler om at kunne slappe af. Læg dig nu ned. Om lidt skal du slappe af i forskellige dele af din krop. Det er vigtigt, at du gør, som jeg siger, og bare slapper af. Nu, sagde hun. Slap af i fødderne. Kalle-Kanin og du gør, som fru Ugle siger, og slapper af nu i fødderne. Slap af i benene. Det er det, Kalle-Kanin og du gør nu. Slap af i hele overkroppen. Det er det, Kalle-Kanin og du gør nu. Slap af i armene. Lad dem blive lige så tunge som sten. Kalle-Kanin og du lader dem blive lige så tunge som sten nu. Og du slapper af i hovedet og i øjenlågene. Bare lader dem blive tunge. Kalle-Kanin og du slapper helt af. Nu. Lad din øjenlåg blive lige så tunge, som de bliver, når du er lige ved at falde i søvn. Så sagde fru Ole, lad hele kroppen blive så tung, at det føles, som om den synker ned i jorden. Synker ned, ned, ned. Præcis ligesom et blad, der daler langsomt ned. Ned, ned, langsomt ned fra et træ. Følger med vinden, og bare lad det dale ned, langsomt ned mod jorden. Langsomt ned, ned, ned. Nu. Øjelågene er helt tunge. Det her var godt, sagde Kalle-Kanin til dig, og mærkede nu, hvor træt han var blevet. Enormt træt. Nu. Så træt, at du lige ved at falde i søvn. Så dejligt det er. Lige inden du falder i søvn. Kalle-Kanin havde jo besluttet sig for at tage ned til onkel troldmand. Så han blev ved med at gå ned. Også selvom han var meget træt nu. Kalle-Kanin tænkte på det, hvad snegl havde lært dig. At gå langsomt og være rolig for at blive endnu mere træt. Kalle-Kanin kunne mærke, hvor træt han var. Og at han egentlig havde allermest lyst til bare at ligge sig ned og sove. Men man kan jo ikke sove her.
tænkte Kalle Kanin. Og desuden har jeg jo lovet mor Kanin, at vi skal ned til onkel Troldmand og falde i søvn. Nu. Da de er gået lidt, nåede de frem til onkel Troldmands have. Uden for huset stod der et stort skilt. Jeg kan få alle til at falde i søvn. Ja, det passer, tænkte du nu. Jeg føler mig allerede meget mere træt. Nu er han allerede gået i gang med at trylle mig i søvn. Henne ved døren var der et lille skilt, hvor der stod: bank på, når du nu er parat til at falde i søvn. Kalle Kanin mærkede efter i et lille stykke tid og besluttede, at de var parat til at falde i søvn nu. Han bankede på. Onkel Troldmand lukkede op. Du er glad for at se dig, Kalle Kanin og mor Kanin. Kom indenfor, min ven, sagde onkel Troldmand. Du vil da vist gerne have hjælp til at falde i søvn. Vil du ikke? Jo, svarede Kalle Kanin. Jeg vil gerne have, at vi falder i søvn nu. Både mig og dig. Onkel Troldmand tog sin store, tykke bog frem med de mange trylleformularer, som kan få både mennesker og kaniner til at falde i søvn, til at blive glade og være søde, være elsket og nu mærke, at de er gode nok, akkurat sådan som de er. Akkurat sådan som du er, sagde onkel Troldmand til dig. Han tog også det kraftfulde, magiske og usynlige sovepulver, der får kaniner og børn til at falde i søvn, når han drysser det ud over dem. Når jeg nu læser denne trylleformular og drysser det usynlige sovepulver ud over dig, er det vigtigt, at I går den lige vej hjem, og at du går i seng med det samme. Nu kommer du til at falde i søvn allerede på vej hjem eller i sengen. Denne trylleformular og sovepulveret er så kraftfuld, at det altid virker, og du falder hurtigt i søvn. Endelig kommer jeg til at falde ordentligt i søvn og sove så dejligt hele natten, sagde Kalle Kanin til dig. Godt, så læser jeg højt nu, sagde onkel Troldmand og gik i gang med at læse den kraftfulde trylleformular, der skulle få Kalle Kanin og dig til at falde i søvn nu. 3 2 1. Sov tungt. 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 Med det samme. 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 Nu er det bedst, at du går hjem, sagde onkel Troldmand. For du falder i søvn meget snart. Dine øjenlåger bliver tungere og tungere. Og du bliver mere og mere træt på hvert eneste skridt, du tager på vej hjem. Du vil også komme til at falde hurtigere i søvn og sove bedre hver eneste nat fremover. Falde hurtigere i søvn og sove endnu bedre hver nat, sagde onkel Troldmand til dig. Det er ligegyldigt, om dine øjne er åbne eller nu lukket. Det får dig bare til at
at blive dobbelt så træt. I gabte begge to nu. Sag pænt tak og gik hjemad sammen med mor kanin. Hvordan skal jeg komme hele vejen hjem uden at falde i søvn? Nu er jeg jo så træt. Så træt og vil sove. Sagde Kalle Kanin til dig. Så træt, at jeg ville ønske, at jeg lå i min seng nu og kunne holde op med at lytte til lydene omkring mig og bare ligge mig til at sove. Alle lydene forsvinder langsomt. Nu, når du falder i søvn, sagde Kalle Kanin til dig. De begyndte at gå. Gik, gik, gik. Og hvert skridt blev tungere og tungere. Så træt, så træt. Akkurat som onkel Troldmand havde sagt. Træt er du nu. Træt er du nu. Efter et stykke tid mødte de igen den smukke og kloge fru Ole. Fru Ole sagde til Kalle Kanin, jeg kan se på dig, at du er træt. At du virkelig er lige ved at falde i søvn. Kalle Kanin var meget træt og nikkede langsomt. Sagde ja og kunne mærke, at den kloge fru Ole havde ret. Jeg er faktisk ved at falde i søvn nu, tænkte du for dig selv. Godnat, siger den kloge fru Ole. Nu lukker du øjnene og gaber dig i søvn. Kalle Kanin går videre hjemad mod sin seng. Nu mere og mere træt for hvert skridt. Han længes efter sin varme og dejlige seng, og efter at sove så dejligt, som du gør nu. Sove så dejligt. Jo mere Kalle Kanin tænker på sin seng, jo mere træt bliver han nu. Og jo mere træt han bliver, jo mere længes han efter sin seng derhjemme, som gør ham og dig dobbelt så trætte. Nu kan du falde i søvn, når som helst. Efter endnu et stykke tid, mødte de den rare snegl igen, med hus på ryggen. Hr. Snegl var ikke kommet ret langt, siden de mødte ham sidst. Han er så langsom, tænkte Kalle Kanin. Så nu må det være let for ham at falde i søvn. Hr. Snegl sov, men vågnede, da Kalle Kanin gik forbi. Du falder også snart i søvn, ikke? Sagde hr. Snegl. Jo, jeg er så træt, at jeg bare har lyst til at lukke øjnene. Jeg kan virkelig se mig selv falde i søvn, sagde Kalle Kanin til dig og hr. Snegl. Nu bliver han ved med at gå ned i søvnen, og han vil have, at du også giver dig selv lov til at falde i søvn. Nu var Kalle Kanin så træt, at han knap nok orkede at løfte sine fødder længere. Så træt. Så træt. Men Kalle Kanin og du fortsatte hjemad og dybere og dybere i søvn. For hvert skridt bliver jeg bare mere og mere træt, sagde Kalle Kanin til dig. Mere og mere træt. Nu er jeg snart hjemme. Så træt, at du ikke orker at holde øjnene åbne længere. Og det gør dig endnu mere træt.
For hvert skridt bliver øjenlågene tungere og tungere og lukker sig nu. Øjenlågene tunge som sten. Tunge. Tunge. Meget tunge. Kalle Kanel fik øje på sit hjem. Endelig, tænkte han, som er dobbelt så træt. Nu skal vi begge to sove godt. Sove så godt. Kalle Kanel kom hen til døren og var så træt, at han ikke orkede at lukke den op. Så træt er vi nu, tænkte Kalle Kanel og gabte. Da han kom indenfor, så han sine søskende og far Kanel ligge og sove så godt. Kalle Kanel gik langsomt hen til sin seng for at sove. Nu, så træt. Så træt. Da Kalle Kanel lå i sin seng, tænkte I på det, onkel Troldmand havde sagt til dig. I morgen vil du falde endnu hurtigere i søvn og sove endnu bedre, sådan som du gør nu. Mor Kanel lagde dynen godt rundt om ham og sagde godnat til dig, som nu er så enormt træt. Ja, i morgen falder du endnu hurtigere i søvn, hvor er det dejligt, sagde Kalle Kanel til dig, og lukker igen dine øjne for at sove godt. Og nu, hvor Kalle Kanel er faldet i søvn, er det din tur til at falde i søvn og sove lige så godt, som han gør nu. For hvis Kalle Kanel kan falde i søvn, så kan du også falde i søvn nu. Godnat.